Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal det simpelthen gå ud på, at jeg har modtaget en hel masse fucking lækkert pisse nice tøj. Og jeg har fået det fra to sider, og den ene det er Chicale, som I har hørt om før. Hvis I ikke har, så er det en svensk hjemmeside, som der har en kanon stil, super levering og skide lækker kvalitet også tøj. Og det andet det er noget nyt noget, jeg prøver, hvis man kan sige det sådan, noget fra Shein. Og har også fundet ud af, i hvert fald til de to items, jeg har modtaget, at de er super mega lækre. Så det er en det, jeg kommer til at vise den her video. Alle tingene vil selvfølgelig være linket nedenunder. Og så subscribe til min kanal, like den her video, hvis du kan lide den, eller bare gerne vil have nogle flere videoer. Skriv gerne ned i kommentaren, hvad der sådan, hvad jeg ellers kan lide at lave videoer. Sådan, så der lige sådan vil fange dig. Og ellers så lad os bare starte den her video. Hvis jeg starter med Chicale, fordi det er der, jeg har fået sådan flest ting fra. Det første, jeg har modtaget, det er noget, jeg virkelig har glædet mig til. Og det er den her stramme nederdel, som der har et cut hernede. Den er armigrøn, rigtig lækkert stof. Ikke det stof, jeg faktisk troede. Jeg troede, det ville være lidt sådan noget sådan rigtig tyndt, lidt kjolestof. Og det er det faktisk overhovedet ikke. Det er mega blødt, og den har en lille usynlig sådan zipper-agtig herovre. Rigtig, rigtig, rigtig lækker. Passer mig perfekt, vil jeg sige i hvert fald. Lidt højtalig, men det er også bare fordi, jeg er meget lav, så den virker måske lidt ekstra højtalig for mig. Men rigtig lækker, og jeg glæder mig så meget til at få den her i brug. Bumme, lumme, lumme. Min klart absolut yndlingsting, som jeg har modtaget fra Chicale, det er den her mesh top her. Og jeg har altså haft brugt den et par gange før den her video, fordi at jeg kunne simpelthen ikke vente til det. Men det er den her lidt turtleneck mesh top, jeg plejer lige at lige bukke den bare ned én gang. Fordi jeg synes, at det er lige pænt bare lige at have lidt det der turtle look. Men ellers bare en turtleneck sort mesh. Helt plain, basic. Jeg kan rigtig godt lide den med min velourtop faktisk, sjovt nok også fra Chicale. Jeg kan godt lide at have den udenover, eller en helt almindelig sort basic t-shirt. Men jeg tænker også, jeg kan godt ikke lige få brugt det nu, men til en fest med en blonde BH indenunder, så det ikke virker så voldsomt. Men rigtig god, rigtig god kvalitet, og rigtig også sådan et venlig pris derindefra, fordi jeg har set nogle af de her mesh-top, jeg virkelig godt kan komme til at koste rigtig meget, bare for sådan noget her stofagtigt. Noget andet, jeg har modtaget, som jeg desværre ikke kan passe, det er denne her mega lækre stramme kjole, sådan rigtig lækker, lidt a la beige, brun, koksfarve, et eller andet i hvert fald, rigtig lækker. Den har den der søde detalje med, at den samler og laver lidt de her små fold her ved hofterne. Og så skulle den gerne sådan, siger man sådan, lave også igen det her cut, som der er på den anden nederdel. Ja, den er rigtig, rigtig lang af at være en ekstra small, vil jeg sige. Jeg ved godt, jeg er lille, men det plejer ikke at være kjoler, jeg ikke kan passe. Men jeg kan desværre ikke passe den her, den er faktisk alt for stor, den går. Hvis jeg sætter den rigtig, så går den alt for langt ned, og så så sidder den sådan lidt løst ned ved min knæ, fordi den faktisk ender med at gå så langt ned. Og hvis jeg sætter den, som den skal, så vulker den måske lige lidt for meget til på maven, men jeg må lige se, hvad jeg kan finde ud af. Men ellers rigtig, rigtig ærgerligt, fordi fuck, den er en lækker kvalitet. Altså, det er sådan en, du vil sove i, den er sådan virkelig, virkelig, virkelig blød. Men ja, helt klart, tjek den ud. Noget helt andet, det er faktisk den her trøje, jeg har på. Skide nice, lækker. Så lidt mere hverdagsbrug forhold til de her kjoler her. Den har den her ene røde detalje, eller ved ærmerne her. Og det har den også hernede. Og så har den bare de her farstriber her på begge ærmer. Rigtig sød, rigtig behagelig. Igen, samme kvalitet som stoffet, så rigtig, rigtig blødt. Jeg kan faktisk godt lide, at ærmerne er lidt lange. Nogen bukker dem op. Det er også fint. Jeg kan bare godt lide, at den her røde detalje. Og igen, når der er så koldt, så synes jeg ikke, det gør noget, at ærmerne lige er sådan lidt lange og sådan lidt lækre og sådan noget. Men den er fisme glad for. Også fordi det er lidt mere hverdagsbrug. Den kommer jeg til at bruge rigtig meget. Jeg har allerede brugt et par gange. Gå ind i det og tjek den ud. Den er virkelig også en lækker kvalitet. Den er bare rigtig behagelig at have på i hvert fald. Noget andet, som jeg simpelthen er så ked af, at det ikke passer mig. Det er igen en kjole. En blå blonde kjole, hvor den har den her lille fine detalje med den her sådan lidt choker. Den er simpelthen også for lang, og går lige lidt for langt ned i brystet, vil jeg sige, i forhold til, at det er en ekstra small igen. Men ærmerne er rigtig flot, det er også sådan lidt, eller det her blonde mesh, noget man kan se igennem see-through. Og ellers så er det ikke det på kjolen, men jeg må lige se, hvad jeg kan finde ud af, for min mor hun havde snakket om lige at lægge den lidt op. Og så var det sy sådan 2 cm op her i brystet, for så tror jeg godt, det kunne gøre det. Hvis vi så tager de to ting, som jeg var så heldig at få ind fra Shein, så er det første, det er den her mega fucking overdrevet lækre nederdel. Please, ja. Altså, det her det er mig i tøj-agtig. Jeg har haft den på en gang på et Insta-billede, hvor I virkelig, virkelig også har spurgt fucking mange sådan spørgsmål til, hvor den er fra.
Og den er simpelthen fra Shein. I skal lige være ops på, at Shein, der tager det mellem 7 og 12 dage for varerne at komme. Så bestil lige lidt før, så lidt ligesom Asos, ikke også nogle gange. Men mega nice, fucking lækker at have på. Den passer mig, og den her, den er en ekstra small. Ja, den sidder rigtig godt på en. Og normalt så vil jeg bare tage en lidt mere basic top over igen, fordi den her, den siger lidt meget for sig selv. Også rigtig prisvenlig. Shein er meget prisvenlig, men igen, vær kritisk om, hvad det er, I vælger derinde. Man kan gå ned, når man vælger et item, så kan du gå ned for neden af siden og læse kommentarer på det her item, hvad folk har synes om det. Og det er faktisk rigtig godt, det hjalp mig også lidt med at vælge det her, jeg gerne vil have derindefra. Så jeg var sikker på at få nogle lækre ting, som der ville leve op til mine sådan forventninger. Det næste, som der er min absolut også yndlings, i hvert fald fuck, men jeg har været glad for den her. Det er den her lædernederdel, selvfølgelig ikke ægte læder. Det er det samme læder, som jeg ved, H&M også bruger i deres jeans i hvert fald. De fleste af dem i hvert fald. Rigtig lækker, og det ser ikke sådan fake ud, når du går med det. Den sidder rigtig flot. Det her er en small, jeg kunne godt have brugt. En ekstra small, vil jeg mene. Fordi den ikke sidder sådan helt til heroppe ved elastikket heroppe. Sådan, hvis man sådan op ved maven og ved... Ja, det gør den ikke i hvert fald. Jeg synes, det kan gå til alt, jeg har den på i hverdagen. Med, ja, hvad hedder det? Med nogle tights under, og så mine BDB boots. Og hvad har jeg på? En striktrøje, tror jeg, alle bare jeg har på. Så har jeg haft den på til en fest, hvor jeg har haft faktisk min mesh top på. Og så har jeg haft en blonde BH på indenunder, hvor den gik op sådan her. Og det er bare rigtig flot med nogle sådan lidt mere høje sko også. Jeg synes altid, du kan bruge den her. Det pepper det bare op, i stedet for bare en helt normal sort nederdel. Men jeg er i hvert fald rigtig glad for de her to nederdeler fra Shein. Tusind tak. Og så er jeg selvfølgelig rigtig glad for igen det her, jeg har modtaget fra Chicade. Det har endnu ikke sådan direkte skuffet mig. Det har været ærgerligt, jeg ikke har kunne passe nogle de her ting her. Men det må jeg jo nogle gange leve med i hvert fald. Men altså, tusind tak begge to. Jeg håber selvfølgelig, at I nåede den her video, eller så går ind og følger mig på Instagram. Og ellers så ses vi bare i min næste video. Hej hej.